Hey homies! I dag vil jeg gerne lave et 25 questions. Lad os komme i spørgsmål nummer 1. Har du et kæledyr? Hvem siger, jeg har et? Jeg har flere. Jeg filmer inde på Karens værelse. Ja. Nævn 3 ting, der er fysisk nær dig. Der er sådan en seng her, nogle fine lys her, som mig og Karen deler. Hun har det bare på sit værelse. Så har vi den her. Hvordan er vejret lige nu? Det er verdens dårligste vejr. Det regner. Kører du? Og har du nogensinde kørt galt? Nej, fordi... lille hamster. Er du klar over, at jeg står og filmer en video her? Jeg vågnede rigtig sent, fordi at det er sådan lidt... Jeg vågner meget sent. Hvornår gik du sidst i bad? Ikke for særlig lang tid siden. Jeg tror sådan i forgår. Lad være, det er min badstue. Hvor har du fundet den? Den har jeg let efter. Please stop. Ikke min ting. Hvad var den sidste film, du så? Den sidste film, jeg så? Ja, det var i går. Ej, stop nu. Ej, stop. På Netflix. Okay, jeg stopper. Jeg skal bare lige sådan der. Eller farmor. Bare lidt på... Nej, stop nu. Bare lidt. Nej, og det her klipper jeg ikke med, for det vil jeg... Laver du? Nina, det ikke, jeg putter læbestift på. Okay, hvad stod der i din sidste besked? Det skal jeg lige ind og se. Okay, må jeg lige spørge dig om noget? Sidste besked, jeg sendte var: har givet 10 gaver. Hvad er din? Nej, sæbebobler, nej. Hvad er din ringetone? Har du været i et andet land? Nej. Kan du lide sushi? Jeg har aldrig smagt sushi før, men altså... Ej, jeg har aldrig smagt sushi før, men jeg regner det med, det smager godt. Hvor handler du ind? Alle mulige steder. Superbrusen, Aldi. Hvor mange søskende har du? 1. Har du en stationær eller bærbar computer? Altså, jeg har ikke min egen computer, men vi har begge to. Hvor gammel bliver du til din næste fødselsdag? Der bliver jeg 10. Har du kontaktlinser eller briller? Jeg har ingen af delene. Farver du dit hår? Nej. Fortæl en ting, du har planlagt i dag. Hvornår græd du sidst? Hvad er den perfekte pizza-topping? Pepperoni. Cheeseburger eller hamburger? Jeg kan lide begge dele, men jeg tror cheeseburger. Har du nogensinde haft en døgner? Yes, jeg har haft det mange gange. Hvad farve er dine øjne? Kan du smage forskel på Pepsi og Coca-Cola? Ja, det kan jeg godt. Pepsi er mere sødere end Coca-Cola. Derfor vil jeg gerne sige, at jeg ikke er blandt dine. Jeg elsker sådan næste videoer, fordi de næste videoer de er rigtig gode, fordi at næste videoer, så er det sådan, at man er blevet bedre i sin næste video, fordi det er sådan... Husk at abonnere og ja, like. Hey homies.